Hej og velkommen alle sammen. Som I kan se, så bruger jeg min egen teksturpack. Jeg har lidt alt muligt tis her. Det bliver gammelt i YouTube. Og se her, jeg spiller overlevelse lidt. Vi sætter snød til, bonusskiste til, storbøv mere forstærket, standard. Færdig. Ja, hvis I bare skal have en verden. Så får vi lov til at se, hvordan det går. Og jeg har selv lavet den her teksturpack. Og se fede terner, imens den lige loader. Okay, ja. Kæft, det er et startlag. Lige, vi sætter en lille pause. Vi ses lige om lidt. Okay, så jeg har taget en teksturpack af, som I kan se, og der var startchesten. Og ja, som I kan se heroppe på min skærm, så bruger jeg Bandicam, fordi jeg ikke må få fraps eller noget pis. Vi tager lige den her. Ja, jeg fandt ud af, at man ikke skulle bruge... Jeg fandt ud af, at man ikke behøvede at bruge headset. Jeg fandt ud af noget. Der er gækkesvognen, der er gode træer. Ja, sådan lidt på kur her lidt i starten. Så hugger vi nogle træer. Og jeg synes, jeg vil bygge lidt ligesom Robin Samuta, hvis I kigger, når de også spiller. Sådan inde i en jungle over et træ, og så skal det bare være Oreo. Så bliver der sgu Oreo, men... Kæft, hvor bruger jeg ikke min økse. Ja, det er kedeligt her til starten, det ved jeg godt. Nå, sådan. Ja. Vi har allerede fundet en ny mine. Eller en mine. Sapling. Er der monster med egentlig? Nej, det skal der lige være. Jeg gider ikke at være ligesom alle de der andre YouTubere, der ikke tør at spille med monster. Nå, ja. Et hav. Det går sgu fint. Fino. Vi bruger birketræer, eller er det dark old det her? Ja, det er det nok. Birketræer. Og som klasse også det her, den her video, ja, så vil jeg bare sige. Håber I kan lide den, og blive ved med at se mine videoer. Jeg ved nemlig ikke, hvad jeg skal sige, men ja, det var alt, hvad jeg kunne finde på. Fuck this man. Nå, ja. What? Hvad sker der for de der 2 træer? Hvor fanden brænder det her henne? What the? Der må være lava her eller noget. Yep, der var lava. Det er dødsenskummen. Okay, jeg sætter en pause, jeg finder nogle gode ressourcer, og jeg skal så ikke følge med igen. Hej. Så er jeg tilbage igen, ja. Som I kan se, har jeg fundet en del. Jeg er bare ikke forbi med det hus endnu. Jeg
Jeg har ikke fundet en jungle. Hvor fanden er verden ikke loadet? Kæft, den er loadet lort lige nu. Nå, okay. Men jeg vil se, om jeg kunne lave noget specielt. Men lige, jeg skal lige lave en bog. Jeg kommer tilbage lige om lidt. Så er jeg tilbage igen. Jeg har fundet en bog. Se, vi skal have den der. Vi skal have en diamant der, en diamant der, en der. Og så skulle jeg gerne få... Så kan jeg ikke få det ud af det. Jeg skulle rigtig gerne have et enchantingstable nu. Hvor fanden er det nu, man laver et enchantingstable? Måske er det sådan der. Ja, sådan, mand. Vi kan se den prof at lave enchantingstable nu, mand. Ja, okay. Jeg ved så ikke, hvordan man bygger det hele. Altså. Men jeg har spillet det i lang tid. Jeg er god til det. Jeg er god til at indrette mit hus og det hele. Og jeg skal ned og lave mig en ny mine. Og alt mit andet cobblestone, det bliver jeg nødt til at bruge på at beskytte mig mod en net her, jeg var i gang med. No. Ja. Og jeg bruger også lige en træhakke her. Jamen det går sgu da fint nok. Vi skal bare finde et sted at bo, få noget XP, så vi kan enchante det hele. Okay, nu gider jeg ikke at lede mere. Jeg bygger bare ind i det her hus. Sådan er det bare at sige. Bygge ind i det hus, og så er man klar til krig. Eller bygge ind i et bjerg, og så er man klar til hus. Undskyld, jeg nogle gange laver fejl med til, men det gør vist ikke noget. Jeg ved nemlig godt, hvor sidde fans er. Ja, hvis I kan lide det, så skriv noget ned i kommentarerne det hele. Bare like mig. Jeg skulle lige glade, hvad I gør. Man liker mig, eller man ikke gør. Bare I kan lide mine videoer, så er jeg sgu glad. Ja, jeg tror snart jeg begynder. 2 minutter endnu. Jeg kan desværre kun optage 10 minutter. Bandicam. Det er sådan noget lidt pisslort. Ja, en grotte da. Jeg gider sgu ikke at dø nu, så det går sgu da fint nok. En grotte er det hele. Nå. Det kunne være meget bedre, hvis det var en cave. Og jeg er ligeglad med, hvis I ikke kan lide mit hus. Hvad så? Men jeg kan lide det, og det er derfor, jeg laver det. Der er kun det sidste minut her, så jeg bliver sådan lidt nødt til at sige goodbye. Ja. Det glæder mig godt, jeg ved ikke så meget at sige til jer, men vi ses dog i næste episode, bliver sådan nødt til at sige. Jeg kan bare ikke tale i dag, det er sådan noget pis. Hvad fanden sker der med mig? Fuck, det sker noget pis. Ja.